Godt, så skal vi jo en lille ekspedition. Vi skal have hen og se brønden. Vejen ligger her, så er det høj kant fra vejen op mod rabatten, så der kan ikke løbe vand fra vejen ind i rabatten. Brønden, som er problemet, er her, og det er de her riste salamanderne ikke ved, at de ikke kan falde igennem, så de falder igennem. Nu vil vi se, om der er kommet nogen. Det er torsdag eftermiddag. Det skal regne søndag, så hvis jeg ikke tager dem op, så kan de, hvis der er nogen der, så skal de vente til søndag, hvor der måske kommer lidt vand, kan blive skyllet ud. Men vi prøver at se, hvad det er. Hvis det kommer en til at stønne lidt, så er det nok mig, fordi jeg har lige fået min eftermiddagskaffe. Og nu skal jeg ned i sådan en brønd her. Godt. Og dem, der ikke kan holde ud og se ulovligheder, de må jo lukke ned, fordi nu sker det helt ulovligt. Tager resten af, så kigger vi ned. Ja, se, det sætter i hvert fald en salamander der, en salamander der, en der. Så det kunne godt se ud som det er druknet en frø der, eller en tusse. Og så der sætter også en, der forsøgte at komme lidt op. Så jeg sætter den lige på pause, så kan vi se, hvor meget jeg når frem til. Godt, så kører vi videre. Jeg har min salamanderfanger handsker på. De har været i vasket i bæk mange gange, så jeg ikke afgiver salt til de små salamander, når jeg fanger dem op. Det gør jo også, at jeg kan ikke efterlade fingeraftryk, så de kan jo ikke bevise, at det er mig, der har haft dækslet lukket af. Det blev til 6 salamander og en død skrubtusse. De er jo lidt kolde. Jeg har lagt ned i det der vand og ventet over, at vandstanden den stiger. Så kan I så prøve at se, hvad det var for en slags den her. Den her. Så nu vil jeg sætte dem ud, så de kan lige få spist lidt mere, inden de skal i vinterhi.